Fra 1. april 2013 skal du se efter mærket godkendt til drikkevand. Mærket er din garanti for, at byggevarer som vandhaner, vandrør og ventiler ikke afgiver tungmetaller eller andre sundhedsskadelige stoffer til dit drikkevand. Faste installationer i din ejendom skal være mærket. Derfor skal du se efter mærket på byggevarer som vandhaner, vandrør, ventiler og tætningsmaterialer. Når du tilslutter en kaffeautomat eller en vaskemaskine, så er vandrør og gummislanger ikke en del af din faste installation, og derfor bliver de ikke mærket. Vandbehandlingsanlæg, isterningmaskiner og køleskabe med vandkøler er heller ikke faste installationer og bliver derfor heller ikke mærket. Det samme gælder brusehoveder eller gårdpostventiler, som du bruger, når du for eksempel vander haven. Frem til 1. april 2014 vil du fortsat kunne se det gamle mærke. Det giver dig den samme garanti for rent drikkevand, men det bliver erstattet af det nye, som du finder på emballagen, en etiket eller på dokumenter, der følger med byggevaren. Se efter det nye mærke fra 1. april 2013.